Velkommen til dagens program, hvor vi i dag går på tværs af kultur og religion og stiller spørgsmålet, er det okay at omvende folk fra andre religioner til kristendommen? Nej, siger den ene fløj, fordi så respekterer vi ikke deres religion. Ja, siger den anden fløj, for respekt for andres religion indebærer også retten til at forsøge at omvende dem. I dag har vi inviteret sogne- og indvandrerpræst Elle Margrethe Gylling fra Nathaniels Kirke til at tale om mission og religionsdialog. Og vi er også Sana Wahid, som er muslim, men som kommer og er frivillig ved nogle af kirkens aktiviteter i Nathaniels Kirken, hvor Ellen er sognepræst. Og Ellen Margrethe Gylling, sogne- og indvandrerpræst ved Nathaniels Kirke, skal vi omvende muslimer i Danmark til kristendommen? Det er en god idé, hvis det sker, synes jeg personligt. Ja. Det er en stor opgave, men kirken er i mission. Og mission, det betyder ganske enkelt at være sendt. Og vi er sendt med Jesu Kristi budskab, og vi er redskab for Jesu Kristi lære og liv og gerning. Så jo, kirken er i mission, og gerne i øjenhøjde. Men når du siger mission og øjenhøjde, ja. Hvad betyder det? Jeg mener, at vi skal møde hinanden som mennesker. Altså, jeg tager temperaturen på det sted, hvor jeg er præst, og jeg arbejder for fred og forsoning. Jeg prøver at bygge bro ud til mennesker i mit sogn. Jeg har rigtig mange muslimske medborgere i mit sogn, og vi har rigtig god kontakt til rigtig mange muslimske medborgere. Men kan du møde dem i øjenhøjde, hvis du egentlig i bund og grund gerne vil have, at de bliver kristne? Altså, jeg ser jo sådan på det, at jeg møder rigtig mange gode muslimer, som også gerne vil omvende mig til islam. Altså, det er der ingen tvivl om. Så jeg synes egentlig, at vores udgangspunkt er den samme. Og det skaber jo en åbenhjertighed. Jeg går ind for en åbenhed og en ærlighed. Det er meget bedre at vide, hvem man står overfor, i stedet for, at der bliver lusket med tingene. Men du siger, at det, at de gerne vil omvende dig til kristendom, ja. Og du vil omvende... Eller de omvender dig til islam, og du vil omvende dem til kristendom, at det skaber en åbenhjertighed. Andre vil sige, at det skaber spændinger og konflikter og krig. Sådan har jeg aldrig oplevet kristen mission. Altså, kristen mission er for mig forbundet med kærlighed. At man lytter til hinanden. Altså, der er jo mange, der har det billede af en missionær eller af mission, at det er noget, der bliver påduttet. En form for imperialisme. Men sådan er den sande mission jo ikke. Altså, de missionærer, der drog ud til Afrika og til Asien i sin tid, de lærte jo rigtig meget af folk derude, og de blev jo gode venner, ikke også? Fordi man satte sig ned og talte sammen, og man lærte af hinanden. Så derfor er det rigtig vigtigt i kristen mission, at man møder hinanden som mennesker. Og det er også det, jeg oplever muslimerne, som jeg møder. Men prøv at forklare mig det der med, hvordan at du møder dem som menneske, når du egentlig gerne vil noget med dem. Er det ikke respekten, består det ikke i, at du lader dem også være i det, de er i? Jo, men det gør jeg også. Altså, det er jo ikke mig, der omvender. Hvis der er nogen, der bliver omvendt til kristendommen, eller vendt om mod kristendommen, så er det jo faktisk Helligåndens gerning. Det må du lige forklare, Helligåndens gerning. Ja, altså det er jo troen på, at det er Guds ånd, der blæser, hvorhen den vil, som leder folk til Kristus. Det bliver jeg ikke klog af. Hvad betyder det? Jo, men altså, jeg har jo for eksempel været med til at døbe muslimer, der er konverteret til kristendom. Og i det ene tilfælde, der var det jo altså en mand, der kom til os på Mødested Amager. Og han har boet på Amagerbro igen 15 år. Hans hustru ringede til os, om hendes ægtemand måtte komme over og tale med os om Jesus. Og det, hjertens gerne, siger vi. Og vi troede, vi skulle til at fortælle ham evangeliet. Da han kommer ind ad døren, så siger han med det samme, hvis I vidste, hvor meget jeg elsker Jesus. Og så satte vi os ned i sofaen, og så fortalte han, og så lyttede vi bare. Han kendte hele evangeliet. Altså, han kendte det. Altså, han må have set kristen tv, eller set film, læst evangeliet. Han vidste det på forhånd. Så han var klar, så at sige? Ja, det var han. Ja. Og andre skal jo undervises. Men der er jo altså også muslimer, og jeg har mødt en yngre muslimsk kvinde, som står personligt altså i en krise med skilsmisse, og hvor der er mange ting, der ikke er på plads i hendes liv, og hvor hun har oplevet og i en drøm, at Jesus viser sig for hende. Og han viser hende et stort skilt, hvor der er tegnet en kirke, og hvor der, så er tændt, altså, hvor der er tændt mange lys. Hun kommer og banker på døren hos os en tilfældig formiddag, og spørger, om hun kom ind i kirken og tænde lys.
Og jeg går med hende derover. Jeg troede, hun var kristen. Men det viste så, altså vi fik jo en lang god snak, hun tændte lys. Og så fortæller hun mig bagefter om den her drøm, at Jesus har vist sig for hende i en drøm. Så hun var en muslim, der så blev en kristen? Jeg ved ikke, jeg har ikke kontakt med hende nu, men hun stod i et vakuum. Mm-hmm. Hun stod i et vakuum, hvor hun var i en bevægelse. Mm. Og der er jo faktisk muslimer her i København, der oplever, at Jesus åbenbarer sig for dem i drømme om natten. Jeg ved det også fra min kollega, Niels Nyman Eriksen fra Apostelkirken, som har oplevet at døbe flere muslimer, der også har oplevet det der med, at Jesus viser sig for dem. Så mission for dig, det er ikke så meget, at du går ud og prøver at præge nogle mennesker med vold og magt, han har sagt, men det handler mere om, at du står til rådighed, når der er nogen, der er åbne, søgende, eller hvordan? Ja, ja. Det er både og, vil jeg sige. Mm-hmm. Både og. Både og. Fordi jeg mener, at kirken, vi har en missionsbefaling, der siger, gå derfor hen og gør alle folkesland til mine disciple. Så det vil sige, altså man skal gå, altså bevæge dig, ikke også? Vær til stede ude i samfundet. Og jeg er jo også gammel gadepræst, og jeg har jo siddet og talt med så mange unge muslimske gutter, for eksempel på Christiania og andre steder, og de har aldrig været bange for at stille en nærgående spørgsmål til mig om det inderste i vores tro. Og Helligånden er altid den, de spørger meget ind til. Og hvorfor gør de det? Jamen, hvordan kan I tro på tre guder? Det er altså underligt, siger de. Ja, okay. Altså, man må jo ikke tro på flere guder. Nej, men Ellen, hvorfor er kristendom et bedre alternativ end islam? Det er ganske enkelt for mig. Altså, det er fordi skellet mellem rent og urent det er ophævet. Prøv at forklare det. Ja, altså det er jo så der, hvor jeg kan opleve nogle knaster, også i vores fællesskab, i vores sogn. Altså når jeg for eksempel har muslimske familier med på sommerferie, en uges sommerferie, og hvis det falder i ramadanen og så videre, så er der altså en religiøs kalender, de følger. Og der er også ting, som, altså det er svært for os at gå ud og spise sammen, fordi det er ikke alle restauranter, der har halal mad. Mm-hmm. Så der er altså nogle fællesskab, altså der er nogle ting, vi ikke kan gøre sammen, fordi at de tænker i rent urent. Men hvis det er det eneste grund til, at kristendommen er bedre end islam, at man kan gå på restaurant sammen? Ja, ja. Men nu synes jeg, du ser lidt på spidsen, når du siger det sådan her. Fordi at for mig at se, så er kristendommen, altså, eller troen på Jesus Kristus, vil jeg sige. Fordi kristendommen, det er efterhånden også blevet en ideologi, som bliver taget til indtægt for mig. Men troen på Jesus Kristus som vejen, sandheden og livet, altså det er jo en fantastisk sandhed, synes jeg. Altså der er kærligheden i spil. Og der er vi, det er ikke vores menneskelige magt, der manifesterer sig der, det er altså Guds magt. Mm-hmm. Og folk møder den opstandende i dag, ja, og den opstandende forvandler folks liv. Og det er aldrig til vold, Nej. Det er aldrig til fordømmelse, men det er til et liv i kærlighed. Hvorfor er mission så vigtig for dig? Jamen det har det altid været. Det kan jeg ikke forklare, hvorfor det egentlig er. Altså det ligger bare i modermælken, altså, eller det ligger dybt i mig. Ikke? Altså, jeg har jo altid gerne ville være missionær. Jeg troede, jeg skulle til Afrika at være missionær, da jeg var barn. Men dengang jeg studerede dernede, så spurgte de mig så også, der i Tanzania, om ikke jeg ville komme og arbejde inden for kirken dernede. Og sagde jeg, nej, jeg tror egentlig, der er mere at drive mission for i Danmark. Jeg føler faktisk, at Gud er meget nærværende her hos jer, siger jeg. Og året før havde jeg været på studieophold i Pakistan, hvor jeg havde studeret islamsyn på jødiske og kristne minoriteter. Og der mødte jeg også kristne pakistanere. Fik gode muslimske venner også derovre. Og der oplevede jeg så et muslimsk samfund, hvor Zia-ul-Haq han havde indført stramninger også, og islamiseret mere og mere. Og det var bestemt ikke folks ønske, skulle jeg hilse at sige. Og det var en oplevelse, der var med til at foster den her behov for at være i mission for dig? Ja, og så vil jeg sige, nu er jeg vokset op i et kristent hjem. Og jeg har altid, jeg har gået søndagsskole, og jeg har været med i K5K, UA, arbejdet har stået i, og FDF. Men det er faktisk først, da jeg i en alder af 28, efter jeg har været i Pakistan, og derefter så rejste vi rundt i Nepal og Indien, og vi ender så i Calcutta, der oplever jeg Mother Teresas nonner gå ude i gaderne og samle mennesker op fra randstenen. Der går det op for mig for første gang, hvorfor jeg er kristen og ikke noget andet. Fordi der ser jeg simpelthen nogle nonner. De spørger ikke først folk, er du kristen, så vil vi hjælpe dig. Hvad er du? Er du hindu? Er du muslim? Er du buddhist?
Altså, de så de mennesker som mennesker. Mm-hmm. Og det var så afgørende anderledes end alt, hvad jeg ellers havde mødt på min rejse der i Pakistan, Nepal og Indien. Fordi derover der blev man hele tiden altså spurgt, hvilken religion har du? Hvad tror du på? Mm-hmm. Men her, der var de ligesom ligegyldigt. De så, at det var mennesker, der lå i rendestenen, og så samlede de dem op og gav dem en seng, og de blev plejet og passet, og de fik lov til at dø i den seng, hvis det var det, de skulle. Og det var sådan et afgørende moment i dit liv? Det var et utroligt afgørende moment i mit liv. Der så jeg simpelthen, hvor meget det betyder, at man ikke klassificerer mennesker i, om man har en rigtig tro, om man er ren eller uren. Mm. Kan du give nogle eksempler på, hvordan du lever det ud i dag i dit embede som sogn og indvandrerpræst? Ja, hvordan jeg lever det ud. Det er jo svært sådan, at kigge på selv udefra, men jeg tror, jeg er et åbent menneske. Jeg mener, jeg er et åbent menneske, ikke også? Og jeg har ikke sådan en fordom om folk. Nej. Altså, jeg har selvfølgelig også nogle konservative holdninger til nogle ting, men det er fordi, jeg synes, der er nogle ting, der er gået lidt krasat herhjemme. Men kan du give mig nogle konkrete eksempler på, hvordan at du udøver mission? Altså, jeg synes for eksempel, mission, det er også diakonalt. Altså, dels er det, at man hjælper mennesker til at komme på fode igen. Hvis de for eksempel ligger ned, ikke også, ikke har noget at spise, ikke har noget sted at bo. Altså helt konkret, diakonalt, så er det vigtigt at hjælpe folk til at have en seng at sove i, og noget mad at spise, og måske få et job. Mm. Og så er det jo den ordmissionen. Altså, jeg har jo også oplevet shia-muslimske, iranske kvinder komme til mig på mit kontor, dengang der var store opstande hjemme i Teherans gader. Og de frygtede for deres pårørendes liv, fordi de var med i modstandsbevægelsen dernede. Der kommer de til mig og beder om at komme ind i kirken og tænde lys, okay. Selvom de er shia-muslimske kvinder. Og vi sidder faktisk og beder sammen, og jeg siger til dem, jeg vil gerne bede sammen med dig, men jeg gør det altså i Jesu Kristi navn. Okay. Og det var så indforstået med, og så bad vi sammen. Og så beder jeg for fred, og jeg beder for forsoning, og jeg beder for trøst og hjælp og styrke. Synes du, at folkekirken er bange for at missionere sådan generelt set? Jeg vil sige, at i de senere år er der kommet en større åbenhed omkring ordet mission, og det er påkrævet. Dengang jeg i sin tid startede her i København i 93 som gadepræst, der var mission jo et fyord. Det var virkelig et fyord. Man havde mange, mange negative associationer forbundet med det ord. Nu tror jeg nok, at det er gået op for de fleste inden for folkekirken, at ordet mission er vigtigt at få med. Også fordi, at vi møder faktisk rigtig mange gode muslimske mennesker, som taler åbent om, at tro betyder en forskel. Mm-hmm. Jeg synes, det er glædeligt, at biskoppen begynder at tale mere om mission, og de må gerne tale mere om det. Altså, de skal ikke være så bange for det, fordi jeg tror, at de vil møde en større respekt også blandt muslimske lærte. Og hvad mener du med det, at de vil møde en større respekt ved at tale om mission? Fordi så er man ærlig, ikke også? Så har man ærlig, åbenhjertig samtale. Mm-hmm. Altså, islam er jo den yngste religion, og det er en kæmpe udfordring for os. Fordi islam er en yngre religion end kristendommen, og det vil sige, de har jo også den bevidsthed om, at det er den sande religion, ikke også? Så vi må ikke undgå den samtale. Vi lever sammen i det her samfund, vi skal leve sammen, ikke også? Og vi skal respektere hinanden. Og vi skal også respektere, når folk konverterer, enten de muslimer, der konverterer til kristendommen, eller de kristne, der konverterer til islam. Mm. Normalt vil man sige, at den samtale den foregår bedst under sådan en religionsdialog-paraply, frem for en missionsparaply. Hvad er forskellen? Ja, og det kan der måske også være noget sandhed i. Det er bare tit som om, at der bliver sådan lidt lukket rum, når man gør det på den måde. På religionsdialogmåden? Ja, altså så bliver det en bestemt gruppe af mennesker, der ligesom er over i religionsdialogrummet, ikke også? Og så er der nogen, der ligesom står her og råber højt. Og så er der missionsfolkene her. Altså jeg bevæger mig jo ind og ud af de to rum. Ja, jeg forstår ikke helt på at forklare det på en anden måde. Nej, men altså, jeg mener bare, at så bliver fronterne endnu mere skarpe, ikke også? Når det er en religionsdialog. Det kan det meget let blive. Altså, jeg ved, at der er folk i decideret missionsfløjen, som ikke vil bryde sig om at gå til en religionsdialogkonference, fordi de synes, det er for udvandet. Men det er synd, fordi jeg synes, det er rigtig vigtigt, at vi jo møder hinanden, også i de der hellige rum, ikke også? Det er vigtigt, at jeg også tør bevæge mig ud i Imam Ali-moskeen, ser deres smukke moské, hilser på deres lærte, også selvom jeg er uenig med dem. Mm. Og de ser mig,
at jeg tør bevæge mig derud. Mm. Jeg er også glad for, når de tør bevæge sig ind i kirken og se Nathanaels kirke. Mm. Så jeg bevæger mig ind og ud af de to rum, men mit hjerte brænder for mission. Mm. Og det lægger jeg heller ikke skjul på, at det gør. Fordi at jeg synes, det er verdens bedste budskab, der giver frihed. Tak. Ellen, ja. Det er tydeligt at mærke, at du brænder for mission. Spændende at høre. Så Ellen Margrethe Gylling, sogne- og indvandrerpræst ved Nathanaels Kirke, hun tror altså på, at mission er rigtig vigtigt, og det er så dermed er i orden, at man bringer evangeliet til folk, også fra en anden religiøs baggrund. Og Sanna Wahid, du er muslim. Ja. Du har været her i Danmark i 13 år, og du kom i kontakt med Ellen og Nathanaels Kirken her for en 3-4 år siden. Ja. Hvordan kom du i kontakt med dem? Det startede med, at mine børn gik kor og sådan nogle barneaktiviteter, som så brugte kirkens lokaler. Og gik de så til FDF, og så der fik jeg hilset på Ellen første gang. Og medarbejder der, som arbejder på Mødested Amager, og jeg synes, hun var en dejlig og rar menneske. Og så gennem tiden, jeg lærer bare at kende hende mere og mere. Og hvad har det betydet for dig at være tilknyttet kirken og Ellen og være tilknyttet som frivillig? Det har betydet meget faktisk, fordi jeg har fået lidt mere anderledes holdning for kristne mennesker og danskere. Og for at lære at kende Ellen og andre medarbejdere på Mødested Amager har hjulpet mig faktisk med at gøre en forskel mellem politiske holdninger eller sådan en stor overskrift, der man lærer i aviser. Prøv at forklare det for mig. Det er, at når man læser i avisen, at muslimer har gjort sådan, eller dansker synes, muslimer er sådan eller sådan, så fik jeg ved, at det er så ikke alle danskere, der tænker på den måde. Det er mere ligesom mediesprog, eller det er nogen et eller anden person har måske sin egen holdning. Det kommer ud gennem avisen, men alle danskere ikke tænker på samme måde. Så det har faktisk givet dig mere tillid til det danske samfund, at du er tilknyttet som frivillig i en kirke? Det har det, ja. Det er rigtigt, ja. Ja. Hvad betyder islam for dig? Det betyder faktisk alt. Det er jeg. Det er, hvem jeg er. Og jeg er jo en født muslim og opdraget som en muslim. Og min familie kan man kalde en meget religiøs muslimsk familie, men også meget åben for at have respekt for andre mennesker. Bare på den måde, at ikke ligesom, hvis de er muslimer, så er det godt nok, og hvis de ikke er muslimer, så er det ikke godt nok. Altså religion. De har lært mig, at religion er en meget, meget personlig og ligesom privat ting. Og et menneske er godt på den måde, hvem han er, og hvordan et menneske ligesom opfører sig, eller ud i verden, hvordan man er mod hinanden. Og religion kommer så bagefter. Mm-hmm. Det. Nu beskriver du dig selv som muslim, mm-hmm. Og at islam betyder alt for dig. Ellen, som vi lige har talt med her, hun kunne rigtig godt tænke sig, at du blev en kristen. Hvordan påvirker det jeres forhold? Det påvirker ikke så meget. Og hvis den gør, så er det bare på en dejlig måde. Fordi hvis Ellen synes det, det har hun selvfølgelig lov til. Hun er en præst. Men det sker ikke. Ja, hver gang, når hun siger sådan til mig, og så siger jeg bare til hende, at det sker ikke igen. Og hver gang, når hun ligesom konfronterer mig med det, at hun kan tænke sig, at jeg bliver eller jeg konverterer til kristen, så siger jeg til hende, at jeg er vel en muslim, og jeg har stor respekt for kristendom, og I tror på Isa, Jesus, men det tror jeg også, men bare på en anderledes måde. Når du siger, at det påvirker jer, hvis det påvirker jer, mm-hmm. så siger du, at det påvirker vores forhold på en dejlig måde. Ja. Hvordan skal det forstås? Det er fordi, når Ellen siger, eller konfronterer mig med sådan noget, at jeg skal konverteres, eller kan måske, så er det bare, at jeg bliver nødt til at tænke på en gang til, at hvem jeg er, og hvad er det, min holdning er, og så jeg holder mere fast på det. Mm-hmm. Jeg ved, at dine børn de også går på en katolsk skole. Ja. Hvorfor går de ikke på en islamisk friskole? Fordi vi bor jo i en
kristen land, ikke? Så derfor er der desværre ikke, ligesom, der er ikke så mange, der var ikke så mange valgmuligheder med vælge mellem en islamisk skole. Og så i mit øjne, det var mere ligesom en arabisk præget skole, hvis det skal være en islamisk skole. Og mening for mig, vigtigheden for mig, og også for deres far, var, at de kunne komme i en skole, hvor de kunne lære noget grundlæggende værdier. Og det, så vi fandt frem til, at katolsk skole var god nok, og vi havde tillid til dem, og det var derfor, de kommer der. Og plus, de er ikke, de kommer ikke til, de er not supposed to go to Catholic, altså masse, og så it's like, ja. Yeah. Og 30% af skolens elever er også muslimsk baggrund. Ja. Ja, så du oplever, at der er nogle af de samme grundlæggende værdier i den katolske skole, som du har med dig fra din religiøse baggrund. Præcis, ja. Ja. Hvad håber du for dine egne børns fremtid? Hvad nu, hvis de kommer til dig en dag og siger, at de gerne vil være kristne? Hvad siger du så til dem? Jeg tror ikke, at det sker, fordi det skete ikke for mig. Fordi jeg vil prøve min bedste for at opdrage dem, som jeg selv blev opdraget, og de skal vokse med at have en de skal kende, at hvem de er, og de skal have en meget god forståelse for, hvad islam handler om, og hvad er så kristendom også handler om, som de allerede lærer fra skolen af. Og så skal de have en stor respekt for anden religion end islam. Og så jeg tror ikke, at det sker. Nej. Ja. I Danmark, der deler vi jo ofte, eller rundt omkring i hele verden, så deler vi jo ofte mennesker lidt op efter de religiøse bokse, hvor folk de hører til. Synes du, at du ofte bliver sat i sådan en muslims boks, hvor du ikke rigtig føler dig hjemme? Ja, det sker meget, meget ofte, og jeg synes, det er slet ikke retfærdigt, og jeg synes, det er faktisk en meget dårlig idé. Fordi som sagt før, at religion er en meget privat sag, altså privat ting. Hvis det bliver sagt, at en gruppe mennesker har gjort noget, så er det ligesom en snak om en gruppe mennesker. Og når det bliver sagt, at muslimer, så er det ligesom, det bliver sagt, at alle er ens. Og, ja, og så er det ligesom angrebet meget dybt, mere dybere, end hvis det var bare ligesom en gruppe folk. Så jeg synes, det er ikke en god idé at kalde dem muslimer eller kristne eller sådan noget. Man kan sagtens bruge nogle andre ord. Og der føler du, at i Nathanaelskirken, i en kristen kirke, der føler du, at det sted, der kan du faktisk godt bare være den, du er? Ja, det er det faktisk. De alle sammen er meget åbne og meget rar, og det er dejligt at snakke med, og man møder med åben arme, og så der, altså jo, der bliver snakket, der bliver sagt nogle gange, at jeg er muslim, men først, at hvem er jeg? Og måske kommer der senere hen i snakken, at jeg er muslim. Tusind tak skal du have, Sanna Wahid, fordi du vil være med her. Skal vi som danskere våge at sætte religionen mere i spil over for hinanden? Og er det i virkeligheden udtryk for en oprigtig interesse? Det er et af de spørgsmål, som får lov til at hænge i luften efter programmet her. Vi havde Ellen Margrethe Gylling, sogn- og indvandrerpræst ved Nathanaels Kirke med i studiet, sammen med Sanna Wahid, som er frivillig medarbejder på stedet. Velkommen igen til vores næste program, og have en fortsat god dag.